er oppe på en sten, far. Er den en lille sten, du er oppe på, eller er det en stor sten? Det er en meget stor en. Er det en meget stor en? Ja, der er glat. Man kan falde ned af. Øj, så skal man da passe på, hva'? Og der er et træ oppe over mig. Ja. Nogle grene. En træ, der er lidt længere. Hesternal. Hesternal. Hvor er stenen henne? Den er her under mig. På Busbjerg? Ja. Ja! Helt oppe på toppen af Busbjerg. Ja. Men det er ikke. Ved du godt, at engang der boede der røvere heroppe? Sådan nogle rigtige nogen, Okay. som gemte sig for politiet. Det var i gamle dage. Og så gemte de sig inde i træerne, mellem træerne. Så, ja. Og så havde de sværd. Det kan godt være. Og så politiet var bange for dem dengang. Det var meget lang tid siden.